Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag skal vi spille Wingman. Yes. Og det her vil jeg bare lige sige tak, fordi I har set vores videoer, og I har støttet op om vores fælleskanal på det. Ja. Men yes, Det er rigtigt. og det her spil, det er ikke lige for alle. Der er jo blod i det, og sådan noget. Og våbne. Men ja, det er de fleste videoer på vores YouTube-kanal nok. Ja. Men yes, lad os gå ind i et game. Hvad for en bane tænker du? Vil du spille? Overpass. Yes. Så er vi i gang. Let's move out. Yes. Okay. Hvad køber du? Jeg køber bare vest. Jeg tror ikke, jeg køber noget. Okay. Move it, move it. Jeg har lige, unlocket her USP i et weekly drop, så der er 5 euro hver. Ja, det var det. Den hedder en Guard. Ja, der står 2 nede monster. Ikke pik, ikke pik, ikke pik. William, ikke pik. Okay, der kommer en bag. Ja, der var den anden åbning. Hold da op. Det er også lidt svært, når der er et teknik. Ja, okay. Næste runde, der holder vi bare i den her. Ja. Kan jeg kører... Jeg tror ikke, jeg skal købe sådan noget der. Jo, det er det. Ja, jeg kører... Bare lige. Jeg går herop så. Fordi jeg plejer nemlig at være AVP. Ikke push med USP. Bare gem, så I kan se det. Pas på, William. William, pas på. Du kan ikke... Ej, det fik mig ved revolver. Okay, nice. Bare hold der. Jeg er gået fra en planter nu. Nice. Easy peasy lemon squeezy. Okay, nu. Jeg køber sådan en AVP nu. Ja. Og så i stedet for at købe nades, William, så køb armor. Det er rigtigt, jeg glemmer også at bruge nades. We are out of here. Laying down smoke. Lad os lige kigge, om de går over her. De monstertøj igen. Ja. Throwing a grenade. Flashbang. Fik jeg. Lige i maven. Han køber bare revolver i hver. Okay, der er både en begge steder. Han køber søs revolver i hver runde, ham der. What? Så... Nej! Han fik mig med revolver! Okay, ham der har virkelig nogle revolver. Det der, det er min. Den skal jeg have. Bare køb SSG. Go, go, go. Okay, William, kan jeg komme op her? Ja. William, lige kommer dør. Ikke gå, ikke gå. William, bliv her, bliv her. Jeg fik ham igen. Ej, jeg føler, at jeg ramte ham. Nej, det var mig. 2-2. Det tager vi altså. Det lignede for mig, jeg ramte ham. Vi begge to har masser af penge. Move it, son. Inventory out.
Og mig. Stil det der. Incendiary. Står i det der rum. Grenade. Nice. Blood in the clear, lads. Okay, jeg holder monster. Come on, chop, chop. Grenade out. Throwing fire. Jeg holder monster. Grenade out. Død. What? Er jeg død i spaghetti? We took the piss out of them. Han var ramte ham på 50. Okay. 4-2. Let's go. Men her på den her kanal har vi lige om lidt måske tænkt os at starte en Minecraft-serie, hvor vi klarer Minecraft Ja. i survival lige om lidt. Det håber jeg, vi ved det. Ja, det var fedt, hvis det lykkes. Ja, Throwing fire. lige om lidt. Grenade out. Deploying flashbang. Det var dumt, det der. Ja, det var dumt. Jeg har ramt ham i diesel. Han så der. Nice. We're a champion. Kunne du ikke have droppet mig AV? Jo, Tak. Remember, husk at købe armor. this is bandit country. Shoot everything that moves. Throwing smoke. Incendiary out. Throwing fire. Ej, pas på. Jeg havde ikke set det. Nej. Husk på. Han planter. Smid en nade dernede. Grenade out. Jeg tror, han er løbet over på den anden side. Throwing flashbang. Han skynder dernede. Diffusing. Nice. Nice clutch. Helt til min side. Good stuff. Nu får vi nok den lidt dårligere side, men det går nok. Ja. We must move. Men det er fint nok. Vi har fået 6 om det gode. Så skal vi bare have 3 mere om det dårlige. Det skal nok gå. Ja. Okay. Vil du gå monster, eller hvad vil du gå? Jeg kan... Du må godt komme op, så hvis det er. Okay, så får du den. Den ligger bag dig. Nice. We are the best.
har de. Let's go, let's go! Jeg smoker ud monster. Throw in the flashbang! Det er ikke forstår. What? Den der var ikke klar på. Okay, han har min A-kode. Jeg kører en MP9. So that we may be free. Bare vent med at push. Jeg skød ham i hovedet med en fugl. William, hvor er de? Monster. Hvor der er i hvert fald en. Okay, jeg har en plan. Hvis nu, at du køber en smoke, og så smoker jeg kort hen ved til venstre, ikke monster, og så smoker du langt, og så kan du løbe ud og plante. Go, go, go! Jeg forstod intet, men nu får vi... Jeg skulle smoke monster. Nej. Nå. Smoke. Jeg er et HP, jeg er et HP, jeg er et HP. Jeg er et HP. Jeg er et HP. William, kan du droppe mig af på? Hvorfor? Du, ikke noget. Det er bare fordi du er 1 HP. Så kan jeg save af. Du kan bare tage... Det var bare sådan, jeg kunne save af på, hvis du døde. Okay, jeg har, vil du have M4? Eller vil du have, så køber jeg nemlig AK. Jeg smoker ud monster. En død, han står til venstre. Han er til venstre for dig. Nice! Yes! Den her vinder vi. Last kill. Yes, hvor er det vigtigt. Yes. Nå, men tusind tak for, at I har set den her video. Ja, Og det er vi rigtig glade for. yes, så håber vi, at vi ser jer i næste video. Og så Og indtil da, vi ses. vi ses.